Jeg skal lave rørt oksetatar med æggeblom og brøndkarse. Selve tataren rører jeg sammen med hakket okseindelår, æggeblommen, dijonsennep, persille, rødløg, cornichoner, kapers og lidt salt og peber. Jeg starter med at hakke persille, løg og cornichon. Og kommer det i en skål. Derefter deler jeg ægget i hvide og blomme. Tilsætter blommen. Så med lidt sennep. Lidt kapers og salt og peber. Og rør det sammen. Så skal jeg have kødet op i. Sørg for, at dit hakkede oksekød er super frisk til din tatar. Er du usikker, så smid det i fryseren et døgns tid og lad det tørre op i køleskabet. Nu er min oksetatar rørt sammen, og så vil jeg forme den som en hakkebøf. Nu har jeg formet min tatar til en dejlig bøf, og jeg skal pynte den med æggeblom og brøndkarse. Et lille fif til at holde styr på æggeblommen er at have sådan en lille løgring, jeg kan hælde den op i. Sådan. Og så lidt brøndkarse omkring. Pynter altid på tallerkenen. Og samtidig så smager det også rigtig godt. Det er rigtig vigtigt at drikke vand, når du er på Djurgårdskuren. Fordi det handler nemlig også om at udskille affaldsstoffer. Og til det skal din krop bruge rigeligt med vand. Så du bør drikke 2,5 til 3 liter vand om dagen.